Jeg føler mig tryg stort set alle steder. Generelt har jeg ikke nogen problemer med at færdes i byen, heller ikke om natten. Bare man har føling med, sådan hvem der er og hvordan stemningen er, så synes jeg godt, man kan se, om man er tryg eller ej i det. I København. Jeg synes, København er meget tryg at være i. I byen føler jeg mig tryg der, hvor jeg voksede op og går i skole, og hvor jeg plejer at komme frem for de steder, jeg ikke har været så tit. I forhold til tryghed i nattelivet, synes jeg ikke, at København er en utryg by at gå ud i overhovedet. Jeg har følt mig utryg nogle gange, når jeg har læst i medierne, at folk bliver slået ihjel og sådan nogle ting for at tage i byen. Det synes jeg godt gør en utryg. Indre by, der føler jeg mig mere tryg, end hvis jeg ved ikke, et sted, hvor jeg ikke har været før. Men det er ikke så, jeg føler mig utryg i nattelivet. Nogle gange, hvis jeg går alene, men ikke specielt. Jamen, jeg tror, det er svært for mig at svare på, fordi jeg ikke sådan er utryg, så jeg er nok ikke så bevidst om, hvad der er trygt. Altså, jeg bor på Vesterbro, og jeg synes, det er meget trygt. Jeg kan godt lide, at der er mennesker. Det giver en tryghed. Lys på gaden giver også tryghed. At der ikke er firkanter, at der er rundinger i stier, så man kan se også, hvad der står på den anden side. Jeg ved ikke, altså at gaden er flotte og sådan noget der. Der er skulpturer, og det er ikke bare sådan, at det er helt sort, og farverne. Jeg ved ikke. Ja. Jeg føler mig tryg i byen. De fleste steder, stort set alle steder i byen, vil jeg sige, føler mig tryg. Jeg er vokset op på Frederiksberg, hvilket sådan er lidt midt i det hele, så jeg har ikke rigtig nogen områder, der... Nej. København er en tryg by.